Det særlige ved Valmanns i København er, at det foregår i Cirkusbygningen, en af Danmarks mest ikoniske og historiske bygninger. Den blev bygget for næsten 140 år siden som cirkus og sætter i dag rammen for et af Europas mest unikke underholdningskoncepter. Til vores dinnerparty får gæsterne serveret en lækker 4-retters menu, mens de oplever spektakulær underholdning med sang, dans, akrobatik, leveret af både danske og internationale artister. I Valmanns København arbejder vi med at fylde så mange af salens 132 borde som muligt. Til at hjælpe os med den proces har vi Tixter. Gæsten køber en billet, og det kan de gøre online, eller de kan gøre det ved at kontakte os personligt. Billetten er sat sammen som en pakke, som består af en billet og en plads og en menu. Vores 132 borde er forskellige størrelser og placering og anvendes ikke på samme måde hver gang. Det stiller ret store krav til vores system, for at det kan hjælpe os med at give et klart overblik og styre antallet af billetter, der er til salg. Tixter er et vigtigt værktøj for os, fordi det er fleksibelt og pålideligt. 2 ting, der er afgørende for vores succes. Systemet gør vores hverdag nemmere og vores arbejde mere effektivt. Kundevenligt, stabilt og udviklende.